Det er snart trampolinsæson, og her på Coolshop har vi fået lov til at teste de helt nye trampoliner. Så det bliver spændende at se, hvor kraftfulde de er i år. Jeg er lidt spændt. Okay, ja, det er meget fint det her. Jeg prøver lige at se, hvad der sker, hvis jeg lige lægger lidt mere energi. Se hele udvalget på Coolshop!